Ideen er jo ikke sådan en, man bare lige får i bruseren. Seniorforsker Toke Høje blev i 2018 kåret af Danmarks Frie Forskningsfond for årets originale idé. Det er sådan noget, der har udviklet sig over måske et år eller to. Toke Høje er netop ved at klargøre en forsendelse med observationsudstyr, der skal til Grønland. Så snart jeg kommer på de steder, hvor vi laver feltarbejde, når jeg kommer til Grønland, så kører tænkeren på højtryk, og så er der hele tiden nye sådan ting, der dukker op. I sit forskningsprojekt undersøger Toke Høje, hvordan klimaforandringer påvirker interaktionen mellem blomster og bestøvende insekter. Hvis klimaforandringerne forskyder blomsternes og insekternes livscykler, kan det få alvorlige konsekvenser for både naturen og fødevareproduktion. Jeg ser det lidt som at lægge puslespillere, når man har fundet alle brikkerne i puslespillet til at beskrive ideen, så giver det sig selv, at det er et originalt hele. Toke Højes projektidé bygger videre på eksisterende forskning og samler en række forskningsdiscipliner på en original måde. Det bliver så spændende. Med hjælp fra ingeniører og andre forskere leder han udviklingen af en ny metode, der gør det muligt for biologer at indsamle enorme mængder data i felten. Jeg glæder mig allermest til at se computeren fange al den information, der er i billederne, og rent faktisk få de millioner af billeder omsat til reel viden. Ved at udvikle et system, hvor automatiserede kameraer kombineres med machine learning, bliver det muligt for en computer at indsamle og bearbejde utallige observationer. Hvis man sætter sådan et automatisk system op, og det faktisk kan se nogle af de samme ting, som en trænet forsker ville kunne, så bliver data en helt anden detaljerigdom. Og at se ind i alle de detaljer, det fascinerer mange, tror jeg. Projektet vil dermed bidrage til at flytte grænsen for, hvad der er muligt, når biologer arbejder i felten. Dyrkning, synes jeg, i mit projekt, det er netop, at vi har fundet sådan et nyt sted mellem nogle discipliner, som meget få har været på før, og som jeg tror, mange kommer til at søge hen imod i de kommende år.